Greve Michael Ahlefeldt har boet på Egeskov Slot i 25 år. Alligevel er der stadig ting at udforske. Så det her det virker jo fuldstændig tåbeligt, men det er faktisk en del af mit og Carstens arbejde her, at vi skal teste vores slik. Fordi vi har en idé om, at vi vil ikke servere noget slik her på Egeskov, uden vi selv kan lide det. Så vi to kommer til at æde os igennem hele det her kæmpe bjerg af slik. Dog har vi på vores bedste vinvis spyttet ud, hvis vi ellers er dygtige nok til at spytte ud. Tænk, vil du være først? Ja tak. Det kunne man finde noget slik, som på en eller anden måde har, vi har en holdning til, så det er godt. Ja. Dry roasted mix. Det er sgu meget lækkert der. Ja, det er det. Det er lækkert. Ja. Er der noget honningristet eller sådan noget? I min fortid, der var jeg Dracula, hvor man bliver bitter i Egeskov. Nemlig. Ved du hvad, den holder? 100. Det må være noget lakrids. Den er god. Mm. Den er meget god, faktisk. Godt. Så er pointen jo ikke i at spise det hele, fordi så kaster vi jo op, inden vi er færdige her. Der er mange oplevelser på det levende slot. Håber vi ses på mit Egeskov.